Nå, det var ikke en makrel den første, det var en torsk, jeg mærke. Heller ikke en kæmpe en, men... kommer der. Nå. Men... faktisk en okay størrelse. Der er en lille mand i den her, eller hvad det er. Ja. Det er en torsk, måske en villing eller sådan noget. Nej, det er også bare en lille bitte torsk. Den var lille. Sådan der. Godt. Nå, en lille bitte torsk igen. Nok dagens mindste. Så den... den slap selv fri. Det var godt. Fantastisk lækkert vejr i dag. Skøn morgen. Der kommer lidt skyer indover. Og for det var, skulle der komme en regnby, så gør det heller ikke så meget. Sæl kigger op lige derude. Den poppede lige hovedet op, så du dykker den igen. Nu er sæl lige ved siden af. Okay. Den er 20 meter væk. Det var utroligt. Jeg ved ikke, om jeg kan dreje kameraet, så jeg kan se. Meget spændende med den sal, der er lige dukket op igen ude fra spidsen af kajakken. Kiggede bare på mig. Sidste gang her var den måske 15 meter væk. Helt stille og roligt. Ligesom kiggede, hvad var så uden en lyd, klædte den bare ned i vandet igen. Thank you.
kraller har jeg ikke stødt på endnu. Og bortset fra de, da jeg startede over ved Stenopade, fangte de første par torske, så har der ikke været nogen herover. Jeg har haft et enkelt hook, som jeg tror var en torske. Det var helt nede ved bunden. Prøv at rulle lidt længere herover med. Det kan være, det var en fejl at ro herover med på her. Prøv lige at se, hvor fantastisk lækkert det er. Det er fuldstændig spejlblank. Skiftende sol og skyer. Ja, så kommer der så et par af de nye kampfly ind over Fyn, nu kan jeg se. De har sgu pænt meget fart på. De kommer op over ind over Gamborg Fjord, som der ligger inde bagved her. Man kan høre lyden derude nu, men de er allerede ind over Fyn. Ja, nu kommer lyden. Der har været et marsvin op et par gange ude. Man kan høre, den puster ud, når den kommer. Og ja, som sagt, som vi så den der sæl, der var tidligere. Jamen, det her er jo fantastisk, altså. Det vejret kan simpelthen ikke være bedre end det her. Det er helt fantastisk. Det er det hele værd. Flyve med sin drone. Fra Stenopære sydpå, den del, det er naturreservat, der må man ikke flyve med drone, for man må ikke forstyrre naturen. Men næsten dagligt flyver de øvelser med kampflyene ud over. Ja, hvad skal man sige? Nu prøver jeg at skifte sådan rigtig med krald væk her. Der har vi tre ophænger, de her så lyserøde, pink her, ikke også, de kunne... Nej, der er fire på endda. De kunne lige så godt være hvide eller et eller andet, men pyt nu med det. Så der er lige en jig på her. Fantastisk syn. Ligge her helt fuldstændig stille. Og så sådan tre marsvin, så vidt jeg lige kunne se, der var.
Marsvinene gik lige fuldstændig amok herude, og der sprang, hvad der ligner enten sild eller makrel op af vandet herude. Overfladen den kogte bare lige. Så et eller andet er der i vandet. Hvis det var sild, så var det meget store sild. Så nu håber jeg på, at det lige var en makrelstime, som de jagtede. Fordi der sprang bare sølvblanke fisk op ad vandet derude. Okay, meget lille torsk. Mikroskopisk lille. Derfor den har sådan, og den er kort lille i halefinden der. Så, klik med den. Thank you.
3 km kort på gården her. Det kæmper helt sindssygt, det var kaldt. Det er bare vildt. Fedt. Så lykkedes det jo. Så lykkedes det jo. Så selv den ikke var kaldt. Jeg tror lige, at vi er her lidt. Så nu skal være en her. Jeg var sgu lige lidt presset, fordi der kom det der kæmpe store motorbåd og nogle ret store dømninger. Så jeg tænkte, hvad gør jeg nu? Og det var fedt. Så er der sgu da en virkelig krald der. Så bliver vi lige her lidt. Jeg er der i et eller andet. Det er en ordentlig kæmpe tank.